Det er Anne fra Netto Trailer. I dag vil jeg lige vise jer her, hvordan man lettest bruger sine surringsdropper. Man tager selvfølgelig den lange ende og monterer på den anden side af sin trailer, på den anden side af det, som man skal sure fast. Og den anden del, den sætter man så ned under lad, eller i en krog, eller hvad man nu har. Nogen har noget i deres lad med nogle kroge. Man tager den lange del og fører, når man lige har vippet op i låsen, og vipper den helt tilbage, så skralden er åben her. Så fører man den lange strop igennem her, og den vej, og så strammer man til og løsner i låsen igen og fører den tilbage. Og så begynder man at vippe frem og tilbage her, indtil man mærker den stramhed, som man ønsker. Og til sidst, så lægger du skralden ned, og så er det, du skal fastgøre, helt fastgjort. Lettest, når du så skal åbne igen, så trækker du igen i låsen og brækker den helt bagover, indtil den siger klik. Og så kan du lige så let tage den fra hinanden.